Men så er vi landet. Her. Kæft, det bliver godt. Det bliver rigtig fedt. Hvad så? Har du ikke fået bid endnu, du gammel? Nej, nu har vi altså også været her et halvt minut, ikke? Hold de fest, du snakker om det. De er ikke her, så de er i der. Nu har jeg kastet ud 3 gange, ikke fanget noget endnu. Ikke? Men nu er den. Ja. Ja, så har Søren fået bid. Hvor lang tid tog det? Hvad har vi været her? Kvarters tid? Ja, vi må se. Det er godt, at vi skal tage en stang ind først. Ja, øjeblik. Ja, det har jeg ikke. Det skal vi, nej. Ja, nu har jeg din også. Ja. Nej, det har du bare ikke, mand. Hvad helvede, det for noget amatørfiskeri, det her. Så er der panikken. Panikken breder sig. Ej! Åh. Ej, det er helt vildt, mand. Tænk, vi skal 2 mand til at hive sådan en fisk i. Ej! Det er godt. Det er jo sådan, som det skal være. Så må vi se. Og jeg er jo alligevel blevet trukket med ud, mand. Ja. Jeg kan ikke få den, dog. Jeg skal ikke tage din fisk ind, når den har spist ind i min orm, hva'? Det er sgu da min orm, den er down, mand. En regnbue, tror jeg. Ja. Hvad nu? Min orm er i hvert fald nu. Skal vi lige have en nat, synes du? Nej, det er helt vildt pænt, det her, mand. Og både tager væk, hvad? Nej, jeg både bukser. Det går godt. Ja, det kan være. Det er fiskeri på høj plan, det her, hva'? Hold kæft, mand. Nøj, det er den Skal vi største lige have fisk i den? dag. Den er flot. Det er den største fisk, vi har fanget i dag. Ja. Den er flot. Flot regnbue. Der med stangen, mand. Ja. Tillykke, Søren. Tillykke med de første potentekfisk, hvad? Den har jeg faktisk en Ej, hvor er en fin det. Ej, Ja. den er levende. Pas på, den er giftig. Ja. Den hej. Den er giftig. Så var der en til, der sprang derude. Ja, det går godt her. Ja. Ja, må vi se, Søren. Hold kæft, Så. den står snart ikke bære. Ja, den er flot. Ej, Genialt. Fedt nok. Tillykke med den. ja, tillykke med de Hey! Ja. Ja, men der er flere af dem derude. Selvfølgelig er det. Nu lad os fandme over prøve at fange en. Jeg tror, du skal sætte den. Ja, så er Søren på spil igen. Denne gang er i en lidt anden størrelse. Skal vi lige have pragt. Den er flot, hva'? Ja, og så han havde lige stået og sagt, at det næste må godt blive lidt større. Ja. Men, men Søren, du har håneretten. Det står 2-0 til Søren. Der er ingen af os andre, der har fået noget nu. Vi står bare her og kæver bajer og snakker. Søren er den eneste fisker. Kan du godt stille baden? Ja, den er flot. Det skulle næsten udstoppes. Øj, Det må vi lige have et billede af. Ja. Misemad. Så fik Sønniken også en flot bækkerød. Han er i gang med at rense nu. En rigtig flot en på omkring 1,5 kilos penge. Der skal med hjem. Den første ørred. Det er jo stort. En milepæl i enhver mands historie. Skal vi lige gå lidt tættere på og se her. Det er flot. Der bliver arbejdet for sagen. Men så, hvordan har du det, Anders? Vi er jo live nu. Det er fedt. Tillykke med den. Vi stopper lidt og lader dig arbejde i fred. Nu har vi et minut her på film, hvor du står og renser.